dag var årets hidtil varmeste dag, og derfor var knallertklubben Pias Disciple også for første gang at finde på landevejene i Kerteminde og omegn i år. Ja, for helvede. Nu står de jo inde det meste af året, så nu når solen skinner, så skal vi da lige ud af luften. Så tænker vi lige, at vi skal have en enkelt øl og måske en øjenbad. Med knallertlarm og høj sol drog Pias Disciple afsted mod Midskov Strand på Fyns Hoved. Herude var der også tid til at diskutere om, hvad pengene i bødekassen skal bruges til i de kommende sommerdage. Jeg tænker, vi har snakket om noget sommerhus. Og strip. Strip på knallert. Og drengene kom der også ud at bade på denne varme forårsdag. Og selvom temperaturen kysser de 21 grader, så lader den behagelige badevandstemperatur vente på sig lidt endnu. Men selvom det var en halvkold fornøjelse, så nåede drengene det stadig efter, da solens varme kunne varme deres afkølede kroppe. Ej, det er faktisk ret nok, når man sidder her nu. Altså, det er godt at være en dag. Jeg er skide syg i morgen.